og velkommen til den her video. Det her er første afsnit af Room Tour. Ja. Okay, nu skal vi lige vise jer nogle rutsjebaneting. Okay, nu går jeg lige væk. Hej hej. Nu kan I se den velkomne Lise. Hej alle sammen. Og nu gør jeg tur. Fuck, der er tøj. Nu gør jeg tur. Der går næsten der. Så vil du med dig. Nu er det hendes tur. Det er ikke Emilie, det er Lise. Det er også dig. Okay, nu kan I se den fantastiske Lulu. Lucia! Man kan også... Så der er nu. Nu prøver jeg igen. Og gør... man kan næsten ikke komme alt for så hvis I ikke kan smide Woody. Det er vandet! Kan du stå rundt? Nej! Jeg kan gå ind! Okay, nu er det mig. Igen. Og jeg vil gerne lige synge her.